Jeg filmede det med to kameraer. Ja. Far. Hvad skete der første skud? Døde den? Jeg tror det. Jeg ved ikke, om du ramte lidt bagud, fordi jeg synes, det så ud som om, at bagkroppen røg lidt ned på den. Ja. Hvor sigter du på hjertet, eller sigter du midt på dyret? Jeg tror måske, den har været lidt høj. Sigter du midt på dyret? Nej, jeg sigter på hjertet. Ja, men så har den ikke været så høj, tror jeg. Nej. Den er færdig i to skud. Nej, afsikret den her. Tillykke med det, pige. Tillykke med det. Tak. Tillykke også. Vi gjorde det sammen. Ej, hvor er det fedt. Ja, altså der var to, der sagde, at jeg bare skulle skyde. To? Ja, de sagde, at det var okay. Okay. Så det må jeg gå. Så er det fedt. Yes. Skal jeg gå ind og kigge på den? Ja. Vi giver den lige et øjeblik mere. Ja. Du må godt tage lige en bønne i geværet, når vi går derhen, ikke? Okay. Hvordan, Steph her? Jeg skal godt gå med det kamera. Puff! Ups. Da vi kom, der er ikke noget i. Hvad? Da vi kom i morges, der stod den der ikke. Det var faktisk, mens vi var ved at stille taburetterne op her. Så kom den faktisk gående. Det var den fedt. Man hørte den overhovedet ikke, hva'? Nej, overhovedet ikke. Den kom bare listen efter. Skal vi gå ind og kigge på den? Mhm. Jeg synes, du skal tage riflen med. Den faldt jo lige skud. Ja, men den er færdig med to skud, men altså bare for en sikkerheds skyld. Jeg har kniv med jo, hvis du er. Ja, ja. Kan du hoppe op på ryggen af den, så ved jeg afsted med den. Du har selvfølgelig også lige været i Colorado. Ja. Og redde for hest, du. Okay, jeg tager det. Fændeligt. Hvis den skulle rejse op, så kan du bare springe på den der, som sådan en galop hest. Oh. Stik den nogle gange i siden. Smuk natur heroppe, ja, skønt svensk natur. Det ligger lige så tæt på vejen. Ja, ja. Så, det ligger tæt på vejen. Det er dejligt. Typiske hvide ben der. Det er noget slagtearbejde foran os nu. Ja. Det er stort arbejde. Men det er jo blevet vant til efterhånden. Ja. Ej, hvad er det flot, mand. Det er helt specielt. Det er helt mærkeligt. Der er noget udgang heroppe. Det er derfor, den røg ned med bagkroppen lige der. Kan du se det? Nej, det er indgang. Jeg stod med den side til. Nå, det gjorde den. Det er indgang heroppe. Ja, det er nok det første. Det bliver lidt højt. Nej, det her er der en. Nå, det er ja. Der skud. Nå, så er det nok den der. Og så røg den der. 200, ja. Men prøv at se det første skud. Det er da fint nok. Ja, det er fint nok, ja. Tillykke med den, Steph. Tak. Det var fedt. Så fik jeg min første el. Det var fedt. Det var fedt. Jeg tror, jeg skød den på 100 meter. Og første skud var egentlig fint nok. Men så stod den sådan lidt, så skød jeg igen, og så faldt den. Så jeg tror, det andet skud det var lidt oppe heroppe, så den lagde sig med det samme. Så det var helt perfekt. Så det var fedt. Det var en fed oplevelse. Helt vildt fedt. Kæmpe dyr, hva'? Kæmpe dyr, ja. Virkelig stort dyr. Nu har jeg jo lige skudt en elk i Colorado. Er det nu? Den er lidt mindre, men ikke meget.
Men benene er jo meget større her, og hovedet er jo større. Ja, det er heller ikke nogen kæmpe el, den der. Nej, den er ikke så stor i det, vel? Nej, det er den ikke, nej. Det er lækkert kød, tror jeg. Ja, helt sikkert. Den er, det var en fed oplevelse, det var helt vildt fedt. Det var virkelig fedt. Også at dele med dig, far. Var det ikke meget fedt? Jo. Du har skudt 2 elge, ikke? Jo, men ikke det. Nogen tyr. Jeg har kun skudt en ko og en kalv, jo. Ja. Så det er den første tyr, vi har skudt. Ja. Tillykke med den, Steph. Tak. Tak. Det er et specielt dyr, hva'? Ja. Helt vildt specielt sejt dyr, synes jeg. Også den måde, de bare løber hen over skovbunden på. Det er helt vildt, så hurtigt de kommer afsted. En virkelig flot dyr, synes jeg. Synes altså det. Jeg forstår ikke. Jeg synes det er flot dyr. Den er graciøs, når den sådan løber henover. Ja. Den er bygget til det her terræn. Og... det er utroligt, alle de stokke og sten og sumpe, man vader henover og ryger ned i. Den jogger bare henover det hele. Den er ligeglad. Ja. Og så mulen der. Og de kæmpe ører, de hører alt. Men det hører altså ikke mig. Nej. Men jeg glæder mig til at få det her trofæ op på. Jeg synes, det er flot trofæ. Ja. Det er, lidt, er det ikke lidt et specielt trofæ? Jo, det er meget specielt, ja. Den der går nedad, det plejer det da ikke, hva'? Jeg har da set det før, jo, men... jeg synes, den er vildt flot. Helt vildt flot. Du er glad? Ja. Men hvad? Hvordan er det flot? Hårdt arbejde, Steph. Jo. Hvad var det, du sagde før, Mims? Er du stolt? Ja. Har vi reddet hjertet ud? Jeg er glad, skal jeg? Ja. Ja. Der er nogle kæmpe for at jeg er svært ved at se noget herinde. Pæt, hvordan i verden kan de være så kæmpe? Men den er større end jeg havde nu. Den er jo. Men ikke den der. Den. Det er det største kort, vi har været.